Hvordan er markedet ellers for sommerhuse i øjeblikket? Man kan jo tydeligt se, at det går godt i Danmark. Beskæftigelsen stiger, friværdierne rundt omkring i landet stiger. Indkomsten stiger, det er også noget, der er med til at hjælpe sommerhusmarkedet lidt på vej. Og der, hvor det går stærkest, det er omkring de store byer, hvor folk ikke skal køre så langt for at komme ud i deres bolig. Og man kan sige, der er nogle regionale forskelle, for der er også steder i landet, hvor udbuddet af sommerhus bare er så stort, at der stadigvæk ikke rigtig er kommet gang i priserne. Hvad er sådan den samlede vurdering af sommerhusmarkedet anno 2017? Jamen jeg vil sige, det ser i hvert fald bedre ud her i 2017, end det har gjort det rigtig mange år siden finanskrisen ligesom fik sat sommerhusmarkedet helt i stå. Hvordan oplever I interessen for sommerhus i øjeblikket? Jamen, vi kan mærke, at efter der er kommet den her lovændring for ikke så mange dage siden, at vi får flere kunder, der gerne vil have vurderet deres sommerhuse, og det er både som tillægsbelåning, omlægning af den gæld, der allerede måtte være, fra en 60% belåning til 75%, og så kan vi også så småt mærke, at der er handler undervejs. Det, der lige skal skubbe det lidt mere i gang, tror jeg, det er sommervejret kommer. Så kommer sommerhushandlerne også. Det er jeg helt overbevist om.